Velkommen til Under Kalotten, en podcast, som tager afsæt i relationen til Israel. I dette afsnit skal vi høre Palle Flyer fortælle om kristent arbejde i Mellemøsten og hans erfaringer med sin tid i Israel. Vi runder af det sproglige hjørne med Ulrik Flinta, men først aktualitet. 24. februar gik Rusland ind i Ukraine. Dette har haft globale konsekvenser, og det internationale samfund reagerede kraftigt. Støtten og opbakningen til det ukrainske folk har været stort og har kunnet mærkes på den rekordstore økonomiske støtte til landet, lige fra overnationale institutioner til skoleeleven, som har samlet penge ind. ICJ har været repræsenteret i Ukraine og Rusland siden murens fald for at støtte de jøder fra de østeuropæiske lande, som ønskede at flytte til Israel. Dette betyder i praksis, at der allerede er arbejdere på jorden, opbygget netværk og samarbejdsaftaler med myndigheder både i disse lande og i Israel. ICJ har på invasionens første 3 uger indsamlet og sendt over 500.000 amerikanske dollars. I samme tidsrum er det lykkedes at få fløjet de første 600 ukrainske jøder til Israel, hvor de er blevet midlertidigt indkvarteret, indtil de kan få en permanent bolig, job og skole til børnene. 10.000 ukrainske jøder har bedt om hjælp til at komme til Israel. Der bor i alt 180.000 jøder i Ukraine og ca. 1 million i Rusland. Palle Flyer arbejder i Mellemøsten, Nordafrika og Centralasien med mission ud fra organisationen Dansk Europa Mission. Blandt de folkeslag, som ikke har hørt evangeliet, samt at støtte de kirker i de områder. I dag skal vi høre Palle Flyer fortælle om nogle af de spændende oplevelser og højdepunkter, han har haft i sine over 30 år med mission. Vi møder ham i hans kontor i København. I sommeren 1983 var den sidste aften af ramadanen den dag, at jeg ankom til Israel på en tur, som så mange andre kristne ville jeg se det hellige land. Og nu stod jeg ved Damascus Gate og nød aftenstemningen og betragtede livet, der summede forbi ind igennem porten og glædede mig til næste dag, når jeg skulle gå op til Kotel og skulle se Golgata og skulle opleve Jerusalem, den evige stad. Og der i mine tanker, der blev jeg forstyrret af en ung mand på min egen alder. Jeg var kun lige fyldt 19, som var af palæstinensisk oprindelse, en muslim. Og vi kommer til at snakke, og han spørger ind til, hvor jeg kommer fra, og om jeg er kristen eller hvad jeg er. Og siger til ham, jo, jeg er en kristen. Og så ryger det ud af munden på ham, nå, så elsker du altså jøderne. Og jeg sagde, ja, selvfølgelig elsker jeg jo jøderne. Altså, jøderne er Guds udvalgte folk, og Gud har givet dem landet tilbage. Og jeg synes, det er et mirakel at stå her. Altså, alt jeg sagde var jo fuldstændig Rasmus modsat af, hvad han sikkert gerne ville høre. Og der var bare én ting som kristen, at jeg ikke fortalte ham. Jeg fortalte ham ikke, at jeg elsker muslimerne. For det kunne jeg ikke. For det havde jeg ikke lært, at vi skulle. Jeg havde lært, at jøderne er Guds folk, og i mit resonemang så, jøderne er Guds folk, og de har fjender. Og hvem er fjenderne? Jamen, det er jo alle de arabiske lande, der har prøvet at smide Israel i havet så mange gange, og ikke lykkes, og heller aldrig kommer til at lykkes med det. Det er jo fjenderne. Så her ser jeg en ung mand, som jeg jo i bund og grund i mit hjerte betragtede, som jo ikke bare er jødernes fjender, men også som Guds fjende. Men den side af historien, som jeg står på, er, at jeg som hedning, der er blevet Kristus efterfølger, jo ikke længere er fjende af Gud, og Gud faktisk ikke betragter muslimerne som hans fjender. Det lærte jeg den aften, da jeg står og kigger på den unge mand, oplever jeg noget, som
hverken har at gøre med, at jeg havde røget noget, man ikke skal ryge eller taget stoffer, men det var simpelthen en åndelig oplevelse, hvor at mine øjne bliver åbnet, og jeg får lov til at se ind i hjertet på den unge mand, der står foran mig. Og jeg så ikke kun ham, men jeg så et folk. Så det arabiske folk. Jeg så dem, som der var der omkring Damaskus Gate for i det her arabiske område. Og jeg oplevede, at jeg så en forarmelse, en forkastelse. Jeg havde jo selv lige forkastet ham, for jeg kunne ikke sige, at jeg elskede ham. Og jeg så et å og en byrde, som de bar, som skræmte mig. Jeg husker ikke, hvordan jeg sluttede samtalen, men jeg husker, at jeg gik hurtigt tilbage til hotellet, satte mig på værelset, og jeg sad der alene, og jeg begyndte at græde og sige, Gud, hvad har det her med mig at gøre? Hvad var det, Gud? Og Gud hvisker til mig, jeg kalder dig til at gå. Til at gå til muslimerne. 6 måneder senere, der står jeg i Gaza. Vidunderlige Gaza, nej, det er vist ikke det, der er billedet af det. Men et sted, hvor at på det her tidspunkt var grænserne åbne mellem Israel og Gaza, og der var faktisk en leben af både araber fra Gaza, der tog til Israel og arbejdede især i byggeindustrien, og kom hjem igen om aftenen, eller så kom de hjem til højtiderne, kom hjem i weekenderne og slappede af. Og der i Gaza, der havde vi en tilladelse fra de israelske myndigheder til at dele evangeliet. Den havde jeg altid med mig i baglommen. Det var ikke fordi, at jeg regnede med at blive stoppet. Vi var i flygtningelejrene, hvor vi skabte venskaber. Den sidste dag, altid når vi var den sidste dag i Gaza, var der mange gange i oftest 3 uger ad gangen. Altid den sidste dag, der ville vi altid ramme markedsdagen. Det var en stor dag med tusindvis af mennesker, der samledes på markedspladsen for at købe ind, og der kunne også være jødiske familier, der gik der. Men vores mål, det var at uddele i tusindvis af arabiske pamfletter med vidnesbyrd af muslimer, som der er kommet til tro på Jesus, fordi det var derfor, vi var i Gaza. Vi gjorde altid det, at vi parkerede vores bil. Det var en Ford Transit. Den var blå med hvidt tag, røde nummerplader, den var indregistreret i Belgien. Lignede mistænkeligt meget en israelsk militær bil. Den parkerede vi altid på hovedvejen ud af Gaza, retning Israel. Så synkroniserede vi vores uger, jeg og mit team. Og så gik vi ellers med vores tasker, fyldte med traktater ud hver for sig, og begyndte at dele ud til højre og til venstre. Og den her dag, der havde jeg knap og nap nået start, inden at jeg blev stoppet af 4 jihadister. Lang skæg, lange kjortler, meget alvorlige mænd, som greb fat i skulderen på mig og spændte ben for mig ned på jorden, begyndte at sparke til mig og slå mig, og så tog de min taske. Og den her dag, der blæste det var nærmest en storm, der var der. Det var ikke den rareste dag at gå rundt med. Men de tog og vendte tasken på hovedet, og vupti, ud røg mine 2.000 traktater, jeg havde sirligt pakket i min taske, og så fløj de rundt omkring. De prøvede at sætte ild til det, og selvfølgelig kan du ikke sætte ild til noget, når det stormer så meget, så de fløj rundt omkring, og jeg kom op, fik grebet resterne af min taske, som de havde reddet stykker, og så løb jeg ned til bilen, og det var mig, der skulle køre. Jeg satte nøglen i tændingen, og mit team, de kom, og så kørte vi ud af Gaza, og i bakspejlet så jeg alle de her traktater. De blæste der i vinden. Og jeg spurgte Gud, hvad er det værd, Gud? Betyder det her noget overhovedet? Er det den måde? Er det virkelig det værd, at jeg skulle bruge min tid, eller det spild af tid. Og der efterlod jeg den oplevelse. Jeg havde mange af de oplevelser i Israel, i forskellige områder. I Beersheba,
prøvede vi også at dele traktater ud på et kamelmarked. Det er ikke et sted, der lugter så godt. Der endte vi op i nærmest, hvad det var, en sandstorm. Man kalder den Khamsin, hvor at ørken, vinden blæser sand op i atmosfæren, og så når det ellers virkelig rammer, så er det virkelig støvet. Og der blæste alting blæst ud af hænderne på os. Vi kunne ingenting. Det var jo ingen succes. Op i den nordlige del af Israel var jeg i nogle arabiske landsbyer, hvor at jeg også gik dør til dør. Jeg husker specielt en dag, hvor det blæste, og nogle af tingene blæste væk fra mig, og vi talte ikke med nogen. Folk, de holdt sig inde. Det var simpelthen for meget blæsvejr, og de åbnede ikke dørene, når vi bankede på. Jeg ved ikke, hvorfor vi ellers så rare og søde. Og efter et par år, der rejser jeg hjem, og tiden den går. Og mit baghoved var der de her oplevelser af noget, som, jamen var det nogen succes? Indtil jeg møder, faktisk i Danmark, en FN-ansat, der er ansat i Gaza, og jeg fortæller ham historien om den dag i Gaza der i 80'erne, hvor alting blæste ud af hænderne, og jeg blev overfaldet, og vi mistede alle vores traktater. Og så siger han til mig, Palle, tak fordi du fortæller det. Nu ved vi, hvad det var, der skete. For vi har sporet tilbage til den dag. For vi vidste ikke, hvem, og vi vidste ikke, hvordan. Men to muslimske mænd, der arbejdede i Israel i byggebranchen, kom hjem den aften og så en masse af de her pamfletter, der fløj rundt i alle mulige farver på gaderne, og så begyndte de at samle det op. De kendte ikke hinanden. Men de to muslimske mænd, deres familier, blev de første kristne familier i Gaza. Det var det, det var værd. I Beersheba, på det her kamelmarked, har jeg bare ganske fornyeligt hørt igennem en organisation, der arbejder i Mellemøsten, at man har sporet nogle af de her traktater til en pige på gaden i Saudi-Arabien, som gik en dag i sine egne tanker, og der var noget, der blæste ind i brystkassen på hende. Det var en pamflet, hvor der stod Nazaret, og der stod en postboksadresse i Nazaret. Guds ven, Guds ånd, har ført det op i atmosfæren og landet det for fødderne af en muslimsk pige i Saudi-Arabien. 1000 kilometer måske. Måske 500. Jeg ved ikke præcis, hvor i Saudi det her er. Og hvis jeg vidste, ville jeg heller ikke fortælle det, fordi at jeg ville ikke bringe nogen i fare der. Men af omveje fik hun kommunikeret. Op ved den nordlige grænse til Libanon, hvor vi var i de arabiske landsbyer, det også var blæsevejr, og vi også mistede nogle af vores ting. Vi var tilsyneladende gode til at miste vores pamfletter. Der hørte jeg også for nyligt, at en af de her pamfletter landede for fødderne af en ung pige. Hun har ikke været mere end 10-12 år. Muslim, tror jeg, hun var. Hun samlede det op på gaden et sted i det sydlige Libanon. Det er fløjet over grænsen. Fordi Guds ven er grænseløs, og hans kærlighed er også grænseløs. Og det landede for fødderne af den her pige. Og den pige, hun blev en af lederne af en af de største børneorganisationer, som forkynder evangeliet for børn i Libanon. Hvad er det værd? Det er det her værd. Og vi, som der elsker og støtter og bakker op omkring Israel, en af de vigtigste opgaver, vi har, det er at bringe den Kristus, den Messias, som vi tror på, til dem, der er fætre og kusiner med jøderne, nemlig araberne, muslimerne, der bor i nærområdet. Og vi ved i dag, at Gud, han har sat Israel, hvor Israel er, for at skabe en åbning, fordi havde vi ikke fået lov af de israelske myndigheder til at gøre, hvad vi gjorde, så var det her aldrig sket. Så var den traktat aldrig blæst i fødderne på en saudiarabisk pige eller på to mænd i Gaza eller i Libanon. Og det er det, som er også en velsignelse,
som vi kan få lov til at bringe videre, også til det muslimske folk. Og faktisk er det det, at jeg er overbevist om, at Gud har en særlig rolle for vores kristne brødre og søstre, der bor i Israel, både af jødisk oprindelse og af arabisk oprindelse, at dem skal vi bakke op og støtte, fordi deres opgave med at forkynde evangeliet for dem, både de bor iblandt, men også videre ud, er en opgave, som er missionskaldet, missionsbefalingen til dem, og det er det også til os. I dag bruger Palle Flyer meget tid på at rejse rundt og fortælle om sine oplevelser og rejse penge til at støtte de initiativer, der er i de områder, hvor han har været engageret. Det sproglige hjørne. Shalom og velkommen, hvor vi i dag er kommet til det 11. bogstav. Bogstavet kaf. Og bogstavet kaf er også et rigtig interessant bogstav. Det var oprindeligt et billede af en håndflade. Og på hebraisk er ordet for håndflade netop kaf. Det svarer nogenlunde til det danske K eller det engelske C. Men fordi det var et billede af en hånd, så handler det i jødisk messiansk tankegang om håndens arbejde for eksempel. Man bruger også kaf som et endelsesbogstav til at sige, at noget er din. Altså din Gud hedder Elohecha, hvor vi har det sidste kaf der til sidst. Og det vil altså sige, at for at noget kan blive din, så må du ligesom have det igennem dine hænder i den hebraiske tankegang. Noget bliver din ved, at du arbejder med det, ved at du engagerer dig i det, ved at du får dine hænder på det. Du kan ikke nøjes med at have det op i hovedet, du må også ligesom have det igennem dine hænder. Det er på den måde, vi lærer. Så er der også et andet interessant ord på hebraisk med bogstavet kaf, og det er ordet kafar. Kafar, det er et ord, som betyder at dække. Vi kan læse om det for eksempel i 1. Mosebog 32:20, hvor Jakob han vil dække sin bror Esaus ansigt med gaver. Der siger han, han vil kafare sin brors ansigt med gaver. Han vil prøve at forsone sig med sin bror. Og vi kender også ordet fra Yom Kippur, som er den store forsoningsdag. Så ordet kaf handler også om at bruge hænderne, kan man sige, til at forsone. Og det var jo det, Jesus gjorde, da han blev naglet igennem sine hænder på korset for at forsone os med Gud. Gud velsigne dig. Shalom. Lytte til en podcast fra ICEJ Danmark. Ønsker du at vide mere om organisationen, kan du gå ind på icej.dk. Her er der også mulighed for at støtte organisationens arbejde og denne podcast.